Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Billi Bi. Her er fat i en super smart støvle, lavet i sort ruskind, med god detalje her på siderne. Det ligner, der sidder elastik her, men det er altså noget slangeskinspræget skin. For at komme ind i støvlen er der lynlås bagpå, og indvendigt er den skinfodret hele vejen ned, så den er dejlig blød og lækker at have på, og også god åndbar. Hvis vi tager sålerne, så er det gummisåler med god profil, så den også er blød og lækker at gå i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.